Hej og velkommen til den her video. Og i dag der skal vi ud og udspionere de der. Og ja, så det kommer til at gå godt. Og ham her, han vil sige et ord. Ja, følg min kanal Fodboldgamer og lige over The Wild Days. Jeg lærer ikke så meget på fodboldgamer, men jeg selvfølgelig lige over The Wild Days. Hvad? Følg og lige over The Wild Days. Jeg lærer ikke så meget på min kanal mere. Perfekt. Og så begynder vi rejsen til det uendelige univers. Ja, og så prøver han at klatre op på taget. Det kommer måske til at gå godt. Okay, fail. Men han hedder Vilas, han er en bangboks. Hvorfor kan du ikke? Hvorfor er det det? Så er det mig, bro. Skal jeg? Nu prøver Daniel så. Okay, nu sidder jeg fast. Thumbs up. Ned med dig, Daniel. Hvorfor? Nej! Flyt dig. Yeah! Kan I se Daniel her? Nej, jeg sidder fast. Jeg kan ikke komme over. Nå, fandt der nogen, der råbte. Jeg gør grin. Og det gør Adam og Eva. Hvor er I? Så yeah. Sagt det. Nej, men prøv at få at se. Fuck. Faldt du ned? Ja. Så er vi færdige. Hej hej. Så ses vi. Tak for den her video. Der kommer ikke så meget med udspionering. Men det var rigtig godt. Vi ses.